Og nu er det mig. Hej, det er altså mig, Andreas. Jeg kan se, hvad man kan få ud af at tegne, hvis man bare bliver ved med at øve sig. Her. Ja, og se nogle meget fine øjne her. Det er jo altså, prøv at se her. Det er en, der hedder Olivia, der har tegnet dem. Mega god. Professionel, eller lidt professionel. Det er rigtig, rigtig flot, det her tegning her. Du kan se med øjet hernede her. Men så god kan man altså blive. Og flere tegninger, hvor jeg også har tegnet her. Uden hjælp fra internettet. Det er altså mega nemt. Det tager måske en 10 minutter, og så brug den tid. Og så kan du give dem til nogle kærester, eller nogle venner, eller et eller andet. Ja. Eller putte min ramme. Og her igen. Det er sådan en lille baby, den her. Den kan man også bruge, altså. Inspiration, det er bare at tegne lidt ned her, og lidt rundt her, og sådan noget. Sådan set mega nemt. Og her igen. En ramme. Formidabel tegning. Igen her, den blev lidt usikker, men altså, det er fordi den var kopieret. Fordi jeg har tegnet en før. Den skulle så op i en ramme, det ved mig. Men altså, det er jo bare at komme i gang. Ud i verden og se her. Alle tegninger. Her var der også en, den er også meget sikker her. Og ja, her. Mega også god tegning. Det bliver måske ikke lige det bedste, men... Og her kan du tegne alle mulige tegninger. Det er bare nogle af mine begyndertegninger, det her. Begyndertegninger. Og her igen. Begyndertegninger.